lige klokken er 8:45. I aften på DR2. Når en kropsdel, for eksempel en armsår, skal man lade den vågne af sig selv for at minimere forvirring. Carsten Eskelund har inviteret Anders Morgenthaler, Michael Hult, Per Vers og Sara Bro til en dyst på håbløst svære spørgsmål. Hvad vil du gætte på aftenens hovedtema? Ja, jeg ved godt, hvad han laver, men jeg har ikke lyst til at sige det. Prøv at sige det, eller vis det ud på gulvet. Oplev et TV-program med det mest flippede baggrundstapet og spørgsmål a la... Hvad er egentlig forskellen på en lavmand og en samtidig? Quiz i en hornlygte i aften kl. 20 på DR2. DR3. Det lyder da bare som en rigtig god idé. Ja, og når ting er hemmelige, så bliver de automatisk lidt mere interessante. Og vi skal lidt tilbage i tiden, tilbage til dem, der hed rakkerne. Det var sådan nogle daglejere. Ja, det bliver gang. Det er sådan nogle daglejere, der arbejder på heden. Okay, det er ikke de svenske bilbøller. Nej, dog ikke. Men hvem har givet navn til rakkertræskolen så? Måske ja. Er det dem her. Ja, det er jo mig og træsko, der har det. Det er bilbøllerne. Men i hvert fald så havde de et hemmeligt sprog, som var sådan en sammenblanding af forskellige ting med noget cigøjnersprog, noget latin og lidt af hvert. Man kaldte det rotvælsk. Hva? Rotvælsk. Det lyder så gengæld benhårdt. Som noget rottweiler snakker. Ja, og I får lige et par eksempler lige til at starte ud med, så I ved, hvad I har med at gøre, ikke? Jo, det lyder så. Køjter betyder penge, høvl betyder hund, dil, pige, knævels, dreng. Godt. Så er I sat ind i det sprog, så har I været nogenlunde styr på det. Jamen, jeg er klar til at bestille en burger. Ja.
Og quizzen er som sådan så simpel. Jeg siger et ord. I skal fortælle mig, hvad det betyder. Nå, bare et ord? I får et ord. Der kommer også til sidste quizzen, bliver det udviklet en lille smule. Okay. Men vi starter stille og roligt. Det er man skal bede om et værelse med bad, ikke? Ja. Hvad er en miauert? En miauert? En miauert? Ja. Nej, en miauert. Ja, en miauert. Åh, du driller lidt på udtalen. Det ved jeg, om du gør eller ikke gør det. Ja, en hødtyv. En hødtyv? Ja, Poulsen. Jeg tror, det er en søspring, der miauer som en kat. Ja, det er forkert det hele. Det er en øjeblik. Ej, kan du ikke sige det, hvis du ved det? Det er lidt tavligt at sidde og spørge, og så vil du ikke sige svaret. Nej, det er en miauer. Det er en kat. Ah, nej, det var faktisk også et lille. Det var et pøllet spørgsmål. Ja. Nå. Her lægger du op til, at det skal være så svært, og så er det sådan en, der nærmest. Ja, nå, men altså, det udvikler sig jo stille og roligt. Nå. Hvad er et vort? Så skal vi over i et andet ord. Det der hedder en pibbelipibbert. Jeg aner ikke, hvad det er. Måske det er en hammer. Det er meget hemmeligt sprog. Åh, vi havde ikke så meget tid til at finde ud af. Så skal vi til næste. Det er en bræert. Kunne det være et får? Så tænker man Et får? Det er da et bud i hvert fald. Ja, hvis det fortsætter i det spor, så synes jeg, det er meget godt bud. Hvad siger du, Pia? Ja, jeg siger en ged så, bare for mig. En ged og et får? Ja, jamen... Der ved du det? Ja, jeg ved det godt, hvis svaret kommer. Måske. Ja. Bræert betyder får. Ja, sådan. Godt. Vi går videre til skråleren. Hvad er skråleren? Ja, altså hvis en miauer, der er en kat, og en bræer, der er for, så er skråleren ved en samme. Der synger for. Ja, lad os høre en gang. Gerne. Ja. Ah, der er noget, der skinner ved. Skråleren, det er dejlen i kirken. Ja, det er en samme. Ja. Og de synger ikke. Hvad så med sådan en grumsling? Hvad er en grumsling? En grumsling? Det er hende, der laver kaffen. Og har prikket huller i kaffeposen med trækpind, for at det skulle være hurtigere. Ja. Ej, det er et andet ord for sådan en type, som Ronny Røver, der er. Ja, altså. Jenniken Nø. Nå. Grumsling betyder barn. Grumsling betyder barn. Ronny Røver, der er et barn. Ja, indtil hun er voksen. I dag er hun blevet voksen. Jamen, det var ikke det, jeg svarede. Nej, nej. Nå, nu får jeg lige et ordsprog. En talemåde. Og så skal I bare lige regne ud. Gør vi nu også det? Jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente mig af det her nogen som helst art. Grum. Jenniken nøg de nuses. Hunker de nuses i et byttes i så grønt virum. Ja. Ja. Styr dig lige og tag og pak dine ting. Nej, jeg sidder her med Jenny og prøver at binde til en bussemand af hånden, men den sidder fast. Det er en god gammel talemåde. Lad os høre en gang. Det betyder som en djævlen tager dig, ligger du i sengen og sover i så godt vejr. Ja. Den tager vi lige op på redaktionsmødet. Det var en ganske særlig quiz. Jamen, visse andre sager. Mit kontor, cirka kvart over ni, David Madsen. Det gjorde det ikke med vilje. Så tager vi lige en samtale på rotvinsk. Klokken er 7:07. Her der er det Travis. Why do you always dream?
Rain On Me. Jeg var lige oppe og kigge på redaktionen hos Radioens Efterretningstjeneste. Det var der. Ja, det var meget. Jeg tror godt, man kan sætte næsen op efter et program, der er absolut snor i. Spitze. Den har det nemlig så forrygende, at der er mangel på arbejdskraft, viser en ny undersøgelse. Jamen konkret står vi og mangler 50 personer. Siger Thomas Honoré, koncernchef i IT-konsulentvirksomheden Columbus AS. Og han ved præcis, hvad det er, han kigger efter hos de nye medarbejdere. Som samtidig forstår at implementere et forretningssystem. Og den slags hænger ikke på træerne, for det går så godt i IT-branchen, at 2 ud af 3 IT-virksomheder forventer flere opgaver i 2012, og det giver større efterspørgsel på nye medarbejdere. Morten Bangsgaard, der er direktør i foreningen IT-branchen, der har lavet undersøgelsen, peger på mere uddannelse som en løsning. Dels så handler det jo om, at vi også på lidt længere sigt får sikret, at vi uddanner tilpas mange IT-specialister i Danmark. Uddannelsesminister Morten Østergaard er glad for fremgangen i IT-branchen, og han er enig i, at der skal uddannes flere. Samtidig understreger han. Så har vi jo øget optaget, og når vi taler om bachelor- og kandidatuddannelse, så går der altså lidt tid, før de kommer ud. Så der er flere på vej.
Og mens vi venter på, at de studerende kommer gennem deres uddannelse, så lover uddannelsesministeren. Vi vil forbedre danske virksomheders chancer for at rekruttere dygtige udlændinge, og det er selvfølgelig også et ansvar for IT-branchen. Hvis enhedslisten skulle få flertal for et nyt forslag om at give alle på overførselsindkomst 15.000 kroner om måneden, så vil det koste statskassen 35 milliarder kroner. Forslaget stammer fra enhedslistens politiske programmer og skal gå til alle på overførsel, også studerende. Men et forslag, der vil koste samfundet 35 milliarder, får ikke støtte fra SF's politiske ordfører Jesper Petersen. Der er meget store økonomiske problemer og underskud, så langt øjet rækker. Det er vigtigere at skabe mere beskæftigelse og investere i efteruddannelse, end at for eksempel en medicinstuderende får flere penge, mens de er på SU, siger han til Berlingske. Man tror simpelthen, det er løgn, når man ser et YouTube-klip fra Snoop Dogs koncert ved weekendens Coachella Festival. Videoen er på kun 2 dage blevet set af mange, mange millioner. For på scenen fik rapperen besøg af den afdøde rap-legende Tupac. Og festen er der heller ikke slut for Tupacs fans. Søndag gav han nemlig koncert som hologram. Det vil sige, at den muskuløse rapper med hængerøgsbukser kunne ses på scenen som en levende 3D-figur. Og YouTube-videoen er det ikke til at se, at han kun er virtuel. En del af præsentationen er faktisk, at publikum tænker, wow, kan man gøre det? Siger Fabian Holt, der er forsker i livemusik ved Roskilde Universitet. Ifølge ham fungerer det så godt, fordi det er kombineret med en levende artist. Men det kan faktisk også fungere for sig selv. I Japan har man siden 2010 dyrket fænomenet i form af popstjernen Hatsune Miku, der aldrig har været andet end et hologram. Og hun eller den spiller for udsolgte sale. Og en anden, der ifølge Fabian Holt kommer til det, er ham her. Jeg tror også, han kommer ind også en hologram her på en kommende turné. Obama er kvindernes præsident i USA. Selvom Mitt Romney er tæt på at være et lige så populært emne til præsidentposten de kommende 4 år, som altså Barack Obama, så har den nuværende præsident bedre fat i de kvindelige vælgere. Mens Obama nyder opbakning fra 51% af de registrerede kvindelige vælgere, så kan storfavoritten til at blive republikanernes præsidentkandidat Mitt Romney kun mønstre 37% af deres stemmer. Herhjemme til en vejrudsigt for denne onsdag, og det bliver gråt og vådt. Vi får mellem 8 og 13 graders varme og en svag til frisk vind omkring sydøst. Det her er P3. Det man hører, er man selv.
System, R.E.T. Eton her på B3. Velkommen til. God formiddag. God formiddag, så blev det onsdag. Ja. Og derfor er det måske også meget passende, at vi har kastet os over det tema, som vi skal tale om i dag. De er runde. De er for det meste også... nogle steder. De er for det meste også store. Nogle steder. De hopper. Nogle steder. Og ja, og så alligevel ikke, fordi ja. Det vi skal tale om i dag... De er både korte og lange. Nej. Åh, det er de sgu. Vi skal tale om bryster, jeg kan lige så godt sige det lige ud af posten. Ja. Og du mener ikke, der findes lange bryster? Jo, men nå, okay. Ikke dem, vi skal snakke om, for vi skal snakke om nogle helt særlige slags bryster, nemlig dem af plastik. Ja. Det er jo sådan, at altså, man kan godt sige for nogle år siden, en 10 års tid siden eller sådan, der var det ikke, lige, var ikke sådan noget, man snakkede om. Men det var ikke sådan noget, man lige flashede, hvis man havde fået lavet bryster. Det var sådan... Ej, der var du. Vi er ikke kommet de samme steder, kan jeg høre. Nå, men det var bare sådan, det var ikke lige noget, man gik og skilte med, vel? Nej. Men min fornemmelse er, at det har godt nok ændret sig. Er det blevet ok at have plastikbryster, så ok, at man ligesom bare siger, ja ja, de er lavet, og de er købt og betalt. Og jeg er øvet ved at betale af på dem nede i banken og sådan noget, ikke? Jo, jo, jo. Eller man har fået dem. Eller man har fået dem. Det er jo også blevet rimelig normalt. Det er sådan en, det er gået hen og blevet sådan en sølvbryllupsgave. Ja, ja. Når mor har lige spyttet tre unger ud, og så er de gået hen og blevet lange, så kommer far og siger, ved du hvad? Skulle du ikke have et par nye? Ja. Det er det, jeg mener, det er sådan ligesom gået hen og blevet okay, eller hvad? Det vil vi gerne høre fra dig derude. Er det blevet i orden at have plastikbryster? Ja, og at det er jo meget interessant, fordi det andet program her på kanalen, der sender om lørdag. Er det sådan en pole, der er det jo sådan et, jeg tror, den dumper ind måske en gang om ugen. Et dilemma om, hvorvidt der skal laves bryster eller ikke laves bryster. Ja. Det er ret interessant. Ja. Og så en bare. Hvad er din holdning? Altså, hvad vil nu, hvis til bryster, de... Til bryster, det er ret godt. Jamen, også er det med plastik? Jamen, det kommer an på, hvor de sidder, ikke? Fordi at... hvis de sidder på ryggen, er det lidt for godt. Ja, men også hvis de sidder på en mand, synes jeg også, det bliver lidt mærkeligt. Altså, hvis man som mand har besluttet sig for at få strammet amoronpatterne op, ikke? Så... Og få lavet plastik i stedet for, at de svede det væk, så synes det bliver mærkeligt. Ja, ja. Kan du forstå, hvad jeg mener? Jamen, jeg kan godt forstå det. Altså, jeg vil sige, at min personlige holdning har ændret sig hen over årene. Fra at ligesom at være sådan, nej, det skulle jeg i hvert fald aldrig nogensinde overhovedet. Og jeg skulle ikke have fremmedlemmer ind i min krop på den der måde. Selvom jeg er ikke imponerende i den afdeling overhovedet på nogen måde. Så det kunne måske godt være lidt nødvendigt. Så har det ændret sig til, at det kan jeg sgu godt forstå. Når man lige har spyttet de der unge ud, så det skulle... Vi glæder os til at se dig komme tilbage på barskibermunden. Det skal nok blive smukt. Ikke sandt? Fik man måske sagt lidt for meget der. Nu mindre, det er ikke længere et tabu. Det er jo blevet okay. Det er det da. Let's go get away. They, what they gonna do? Have a drink? Click, found a boy like bad bitches like me. It's hard to talk about the patrol. Let's go get it down. The sound, yes, I'm on the sound. It's a two, three, leave a good tip. You might blow all my money, you don't think. Thank you.
Tak. Hej så. Yes, det er korrekt. Hej, tak. Hej. Hej, hej. Tak. Det var på den, det var ikke kostnadsoption. Ja, tak.